Hvad var det, jeg der havde så travlt? Jeg ville tage ikke bøjen med. Det er bare over til molen, Max, og så tilbage. Man behøver ikke at svømme hele vejen. Er det nu, vi hopper i? Ja. Jeg tror ikke, jeg kommer helt derover. Men lad os nu se. Nej, jeg har ikke været hen og røre, men her, i nærheden. Tak, at du har været på. Ha' det koldt.